Jeg hedder Rosa. Jeg er designer. Jeg bor i København med min lille familie. Hver uge så laver jeg sådan en liste over ting, som jeg gerne vil opnå i løbet af ugen. Og så fredag ligesom sådan samlingspunktet for det, hvor vi fejrer de små sejre og afstresset på en sjov måde. Få boostet selvtilliden, boostet børnenes selvtillid. I begyndelsen så startede vi jo faktisk i coronaperioden med at have sådan vores eget hjemmediskotek. Så udviklede det sig egentlig til, at der var flere og flere folk, som gerne ville have, at vi lavede flere videoer. Og så tog det egentlig bare fart derfor, så nu er det bare blevet sådan en fast tradition. 3 generationer, der er samlet og som nyder at lave det sammen. Og jeg synes, det er ret hyggeligt på en eller anden måde at sprede den glæde ud til andre folk. Vi har det jo mega sjovt, når vi gør det, og vi ser jo helt tosset ud, så det skaber glæde for mig, for børnene, for min far, og skaber samtidig også glæde for alle dem, der kigger på det. En mega god oplevelse for børnene at have at tage med sig videre, og måske de kan gøre det med deres børn, når de engang når dertil. Det er jo så afstressende, og det er så befriende bare at danse og give en gas og svede, og pulsen kører bare, og jamen det føles bare mega godt. Ja. Jeg tror, vi kommer til at gøre det for altid. Ja, jeg håber, vi kommer til at gøre det for altid. Altså, så længe min far kan være med.